I år er alting anderledes. Analyse. Punkt. A. Giv mig en karakteristik af klassen. Fortæl også om den udvikling klassen gennemgår i løbet af bogen. Altså, det er en meget glad klasse, vil jeg sige. Altså, vi har det meget sjovt i sådan frikvartererne, sådan, vi kan godt finde på at lave ballade. Og sådan noget, der sådan, så er det ligesom i en typisk klasse, der er sådan, dem, der bliver holdt udenfor. Og dem sådan en drengegruppe og sådan de populære, eller hvad, hvis man kan sige det sådan. Og så ligesom, og så fremad i bogen, så bliver det sådan lidt, synes jeg det er lidt det samme, men forholdene til klassen bliver lidt anderledes. Mads bliver bedre venner med alle den der drengegruppe. Og ja. Ja, men jeg har fået lov til at skulle lave B'eren i det her analyseark, som Jakob har givet os. Ja, og det er, hvor lang tid strækker historien sig over. Og jeg vil nok sige, historien varer 2 år, vil jeg sige. Fordi man hører noget om, at skrigeungen er kommet, altså i starten, i kapitel 2, der siger noget om, at moren har været ulykkelig, altså sådan, hun har været meget træt og mistet gnisten i øjet og sådan noget, eller glimten i øjet. Og det var sådan, der tolker jeg det som, at de næsten lige havde fået skrigeungen. Og så lidt senere, der hører man, at hun var vist 2,5 år gammel. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad kapitel det var i. Det var noget med, at skrigeungen var begyndt at sådan noget med til sidst, tror jeg, hvis det var. Ja. Men jeg vil nok sige, at den straks over 2 år. Fordi man hører også noget om, at der er vinter og sådan noget. Det hører man 2 gange, tror jeg. Ja, det er jeg rimelig sikker på. Men ja, det var B'eren. Hej guys, der er noget, jeg glemte at sige i B'eren, ja. Og det var, at på den sidste side i den her bog, der står der, at hvad det end er, Anne og jeg har sammen, så er det ikke længere det samme, som det var for 2 år siden. Hvilket også betyder, at altså der hvor Anne startede i klassen, og de begyndte at snakke sammen, og noget i den stil. Og der står 2 år, så ja, jeg vil sige, at den strækker sig over 2 år. Ja, ses. Skætterblokken. Ja, men jeg skal så svare på spørgsmål C. Og ja, men jeg skal give en personkarakteristik over Mads fra start til slut. Og man må ligesom sige, at han starter ud som den her stille type, som ikke rigtig har nogen venner. Kender ikke rigtig sin plads i klassen. Og derefter så sker der en masse ting, som ændrer ham. Han bliver lidt gladere, kan man vel sige. Og begynder at hænge ud sammen med de andre drenge. Han begynder at drikke sig fuld sammen med dem, og jeg ved ikke hvad. Og han er også med til de her fester, de her hemmelige fester, som kun nogen er med til. Det er jo meget godt, det er det. Skal jeg lige se her. Så er der også noget med hans forældre. Han starter egentlig bare med at være en dængsedreng, kan man sige. Han følger, hvad de siger, ned til punkt og prikke, og til sidst så hører han sgu ikke rigtig efter, hvad de siger. I forhold til skrigeungen,
Han startede ud med at hade hende, som var hun jordens djævel, et eller andet. Hold kæft. Som om, ja, hun er dum. Men så til sidst så redder han hende fra det brændende sommerhus. Så i forhold til klassekammerater, kæft. I forhold til klassekammerater, der er som sagt startet ud som en stille type. Og jeg ved ikke rigtig, hvem han skal hænge ud sammen med. Han vil gerne hænge ud sammen med dem, men jeg ved ikke rigtig, hvordan han skal gøre det. Og så til slut, der fester de, jeg ved ikke hvad. Lærer hører vi ikke så meget om. Det er vist bare det samme igennem hele historien. De hader dem. Og i forhold til Anne, der... Ja, det er meget kompliceret. Det er lidt op og ned, hvordan han opfører sig over for hende. Men det var sådan set det. Så ses later. Så folkens, så er vi nået til spørgsmål D. Det er, om jeg kan genkende mig selv i forhold til familien og sådan noget. Så altså, det kan man jo egentlig godt lidt med skolen sådan. Nogle gange kan man føle sig udenfor eller et eller andet i den stil. Så ja, det kan jeg godt, i hvert fald i den sammenhæng. Og med familien, så kan man også godt synes, de er lidt irriterende og sådan noget. Ikke på samme plan, som han har, men altså lidt eller det. Så skal vi lige se her, hvad jeg ellers lige mangler. Og så mangler vi lige det andet køn. Det forstår jeg egentlig ikke, hvorfor han har det sådan. Men det er der måske nogen, der kan relatere det til det. Men sådan har jeg det i hvert fald ikke. Altså nogle gange er det selvfølgelig lidt svært at forstå, hvad de tænker, og de siger noget andet, end hvad de mener og sådan noget. Men det er fint. Vi ses til kapitel H. Ja, spørgsmål H. Så er jeg tilbage. Ses. Jo, alting anderledes. Analyse E. E'eren. Hvad synes du om den måde, Mads' forældre opdrager og handler på? De opdrager Mads på sådan, altså sådan fin nok måde. Men jeg ser Mads' forældre som sådan nogle... sådan nogle, hvordan skal man sige det? Så laver jeg 20-30 timer. Nogle... Altså ikke sådan helt normale forældre. Sådan... Jeg er da meget trætte hele tiden, og ikke gider noget sådan. Ikke verdens bedste forældre og sådan noget. Men de prøver at gøre deres bedste for, at Mads og Julie får et godt liv. Så, ja. Hi guys, Aita here. Amara Aita. Jeg har fået lov til at lave F'eren i det her fantastiske analyseark, som vi har fået af Jakob. Og det er, hvad er bogens tema? Med et ord. Jeg vil nok sige, at bogens tema... Altså, der er jo mange temaer, vil jeg sige. Der er jo det der med fra barn til voksen, og så er der også noget om kærlighed, og ja, jeg vil nok sige, at det nok er sådan teenage-livet. I et ord, teenage-livet. Hvis man siger det hurtigt, så er det teenage-livet. Ja, og det vil jeg sige er et ord. Jeg håber ikke, det tæver mig, Jacob. Men ja, teenage-livet, det er bogens tema. Ja, vi ses.
sker der, folken? Jamen, så skal jeg sgu svare på spørgsmål G. Og jeg er sgu ikke helt sikker på, om jeg forstår det. Men som jeg forstår det, så skal man beskrive de forskellige følelser, der er i. Der kunne det for eksempel være ensomhed. Der er noget med Oliver. Han er meget ensom, og Mads er også meget ensom i starten. Føler sig udenfor. Vil egentlig gerne være med, men kan ikke rigtig tage sig sammen til at spørge. Anne er også ensom, fordi der er ikke nogen af pigerne, der kan lide hende. Og drengene er røvlig glade med hende. Det er kun Mads, der egentlig gider at snakke med hende. Det kunne også være kærlighed. Der var noget mellem, jeg tror der var Line og Christoffer eller sådan noget. Britt og Christoffer. Og så var der også noget med en Katrine og Lasse, tror jeg. Eller Daniel. Det er jo et stort problem her i ungdomsalderen med kærlighed. Det fucker sgu med en, det gør det. Men der er sgu også venskab, det er der. Og det bliver vist på flere forskellige sider, kan man sige. For eksempel så er der Mads forhold til de forskellige drenge. I starten der er han ensom, som sagt. Men senere hen, der begynder han at være sammen med dem. Og får det bedre, kan man vel sige. Anne, hun er kun venner med Mads. Nej, hun bliver venner med en eller anden, jeg kan ikke huske det. Senere hen i historien. Men i starten er det kun Mads. Oliver, han er stadigvæk en låner. Og drengene, de splitter sgu op i, jeg tror det er 8. Der er der nogen, der gider på fodboldcamp, og der er nogen, der ikke gider. Og der er stregen, ligesom, hvis man kan sige sådan. Der er nogen, der går mere op i det end der andre. Og så, sådan er det sgu. Men jeg tror sgu, det var det. Det var sådan de overordnede følelser. Ses. Jamen, så er vi jo nået til kapitel. Nej, ikke kapitel, men spørgsmål H. Og det er, hvad kan lærere, forældre og børn lære af denne fantastiske bog? Jamen, det er jo nok, at som barn, der skal man skal ikke være nervøs for at gå hen til andre og snakke med dem og spørge, om de skal være sammen eller sådan noget i den stil. Og voksne, de skal bare, nogle gange så skal man bare ikke... Det kan vel give en forståelse over for teenagers liv. Man kan i hvert fald, hvis man læser bogen som forældre, kan man bedre forstå, hvordan ens barn har det. Fordi det kan de jo meget ikke selv relatere til. Fordi de har jo selv været i vores situation, så det er det, jeg ikke forstår. Men det er jo fint. Og så måske have nogle måske ikke være så overbeskyttende hele tiden. Fordi man skal sgu prøve tingene først. Ellers så ved man ikke, hvad det er. Så har vi lærerne. Jamen altså lærer, det... Jeg tror aldrig, elever kommer til at kunne lide lærer sådan på den måde. Fordi man får lektier for... Man gider sgu egentlig ikke være i skole og sådan noget som en barn. Og det kommer ikke til at ændre sig. Det gør det ikke. Det kunne være, at de skulle motivere en til det. Ja, måske blive lidt bedre til at motivere. Og vide, hvor uinteressant det faktisk er. Og sidde og lave de lorte ting. Men altså, sådan er det jo. Så ses vi igen til spørgsmål L. Det er et L. C. Hun skal da meget gerne. Jeg vidste ikke godt. Hej guys. Jo, jeg tænker anderledes. Ion er lyspunkt I. Jeg synes, du om bogen finder 1-3 steder, du har lagt særlig mærke til på grund af dit valg. Det er der den drengegruppe er ude at spille fodbold. Og så er det Mads med ude at spille fodbold, men så er han ikke særlig god, så han sådan fælder ind på asfalt og sådan.
det viser også sådan, hvor lidt ude for han er, fordi han ikke er lige så som de andre. Så der, hvor Mads forældre gerne vil have ham til at passe sin lille søster. Fordi de skal ud og spise hos nogle venner. Men det gider Mads ikke. Og blive sur. Det viser også lidt sådan ungdom. Altså ungdom i sådan nutid. Og så der hvor masser af drenggruppen de sidder og ser porno inde på inde i deres værelser. Og så sådan snakker meget grundigt om det. Det er vel også nogle steder i nutiden de unge drenges sammenhold. Ja, nogle steder i landet. Gå! Ja. Hi guys, it's Oiter here. Ja. Jeg har fået lov til at lave opgave J i det her ark, som vi har fået af Jakob. Og det er, hvordan tolker du slutningen? Kapitel 25. Altså, alle dem, altså, da bogen startede, og historien startede, der var de alle sammen bare sådan agtige små børn. De var bare børn, der levede livet og sådan noget. Og så kan man se i slutningen, at der er rigtig meget, der er forandret. De er alle sammen blevet en slags voksne. Og ja, og Mads og Anne, de har jo kysset, men det var som om, der ikke var noget længere mellem dem, andet end det enkelte kys, som var for 2 uger siden i historien. Men i sommerferien, altså, det er sommerferie, og ja, der var bare sket en hel masse før sommerferien. Altså Mads, han var inde i den der, han reddede sin lille søster fra branden, og ja, jeg ved ikke helt, hvordan jeg tolker slutningen. Jeg vil bare sige, at de er gået fra at være børn til nu at være altså sådan en slags voksen, altså unge voksne, vil jeg sige. Og Anne kaldte Mads for en fyr, og han sad lidt og tænkte over fyr, hvornår går man fra dreng til at være en fyr. Og lillesøsteren, hun kunne hele lille Peter Edderkop-sangen, og ja, det har hun aldrig kunne før. Men ja, det er nok sådan, jeg tolker slutningen-agtigt. Skætterblokken. Jamen, så er jeg nået til spørgsmål K. Det handler om, hvilken betydning natteheksen har. Det vil jeg ligesom sige, at det er en betydning på hans modenhed. Som barn, der var det jo meget med monstre og diverse ting. Men når man vokser op, så indser man sgu, at det findes ikke. Det er noget, man bilder sig ind. Det tror jeg sgu, det er det, der sker for ham. At han vokser op og indser, at der ikke er nogen natteheks. Det er bare noget, han forestiller sig. Så ja, jeg tror, det har noget med modenhed. Yes. Det var det. Ses bloggen. Later. Så er jeg tilbage med kapitel L. Det er, hvor jeg skal beskrive Mads' sprog. Mads, han snakker dansk. Han kan sikkert også godt snakke engelsk. Og måske lidt tysk. Men hans måde at snakke på, den er meget aggressiv en gang imellem. I hvert fald over for hans forældre og familie og sådan noget. Hvor den er faktisk lidt mere blød, når han snakker med sine venner. Og det er et tegn på, eller det kan det være, at han måske er lidt nervøs, når han snakker med sine venner, men
men føler, han er alfaen i sin familie. Og at det kun er ham, der har ret. Hvad var det nu med, jeg vil sige? Det er... Og ja, der var et eksempel, der med, hvor han skal passe skrigeungen, hvor han bliver mega sur på sine forældre, og det gider han simpelthen ikke, og han har aldrig bedt om en lille søster, og det er ikke hans ansvar. Men altså, det er jo på en måde også hans ansvar, fordi de er i familie, og han skal alligevel ikke noget, så der er jo ingen grund til, at han ikke passer hende, altså. Hun ligger garanteret bare og sover, så det er det. Jeg tror lidt, det er det. Massesprog er sådan lidt blandet imellem masse genre, seksuelt og... Nej, nu stopper vi. Vi ses til kapitel MNOP. Til kapitel P, tror jeg. Så ses vi igen. Peace out. Hej. I år er alting anderledes. Analysepunkt M. Lige der. Beskriv episoden fra side 95 til 96. Du skal beskrive den i første person, som du tror Anne oplever den. Ja. Altså, okay. Der skal være Anne. Jeg synes, det var en akavet situation. Jeg stod og snakkede med Mads, fordi jeg havde ikke snakket med ham i rigtig lang tid. Så det var sådan lidt akavet, og altså han prøvede at sådan, få mig til at danse og sådan, prøve at komme i kontakt med mig, men det gad jeg ikke. Så ja. Hi guys, Oitos her. Jeg har været så heldig, at jeg nu skal lave opgave N af det her fantastiske ark, som vi har fået af Jakob. Og det lyder sådan. Sådan her. Ild indgår i 2 meget vigtige handlingsforløb. Beskriv disse. Hjælp. Eller sådan som hjælp. Genlæs kapitel 8 og 24. Og ja, det er så de kapitler. Første gang i kapitel 8. Nu finder jeg lige. Det er der, hvor de har eftersædning. Og alle drengene har eftersædning. Og de beslutter sig så for at ryge det der kort, som de finder. Sådan en gammel verdenskort. Det er meget vigtigt handlingsforløb, fordi at Mads, han inkluderer sig. Han bliver inkluderet i fællesskabet med drengene. Han snakker med dem og sådan, gør de samme ting, som de gør, ikke? Og det er Mads jo meget glad for. Og han har det jo sjovt der til eftersædningen. Og ja, det var nok det fra kapitel 8. Og så i kapitel 24, det der, hvor at, han er i sommerhuset med sin familie, og så hans forældre, de skulle ud og spise middag med Arne og hans kone, jeg kan ikke lige huske sådan noget. Og de sagde, at de ville komme hjem ved midnat, og at så Mads, han skulle passe skrigeungen, men hun var allerede lagt i seng, så hun lå bare og sov. Så han sagde bare ja. Og så tændte han nogle stearinlys og så noget tv, og så gik han i seng. Og så lå han og drømte om, at ham og Anne var ved bækken.
Og så Anne, hun løb væk fra ham, og Mads prøvede så at fange hende. Bare sådan en fangeleg. Ikke? Og ja, så lige pludselig så i drømmen, der begynder der bare at komme flammer rundt om dem ved bækken der. I træerne rundt om bækken. Og så lige pludselig så vågner han fra sin drøm. Og så er der ild i sommerhuset. Jo. Nei. Nei, jeg sa ikke det. Nei, bare så. Ja. Nei, vet du, må bare snille på. Ja, okay. Ja, bye. Ja, og så... Nu skal jeg lige huske, ja. Og så var det så, at så prøver han så at finde en vej ud. Og når han så endelig kommer ud, så føler han sig jo lettet. Men han har det som om, han har glemt noget. Og så tænker han, nå jeg skriver. Og så løber han rundt om huset for at finde en vej, han kan komme ind. Jeg kan ikke lige huske, hvordan han kom ind, men i hvert fald kom han ind og fandt et gammelt gardin, som han satte over munden, for at han kunne trække vejret, så at røgen ikke ville gå ned i lungerne, så han kunne besvime og sådan noget. Og så får han så reddet skrigeungen, som det var så en masse besvær, han lige var igennem. Men grunden til, at det her er et meget vigtigt kapitel, det er fordi, at han har aldrig kunne lide skrigeungen. Sådan, han har jo sagt, at hun er ikke noget for mig, og noget i den stil. Og han vælger så faktisk at redde hende. Han offrede sit liv for at redde hende. Og det er så der. Det er så de vigtige handlingsforløb i de 2 kapitler, siger. Skatterblokken. Jamen, så skal jeg fortælle om kapitel O. Spørgsmål O. Og det går sådan lidt ud på, at om vi kan nikke anerkendende til anerkendende. Om vi forstår situationen, Mads han er i på sin fødselsdag. I kapitel 10. Og det starter ud med, at han vågner op og er egentlig røvlig glad med, om han har fødselsdag eller ej. Vil helst egentlig bare være barn igen, så man ikke behøver at lave en skid. Men han vågner så op, og de kommer ind og synger fødselsdagssang for ham. Så hans mor har lavet hans livret og prøver at gøre hans dag god. Den er bare forfærdelig anyway, men ja, så så bliver det så sent på aftenen, og Mads han skal videre, han skal ud og feste med sine venner. De diskuterer lidt, hvornår han skal komme hjem, ja, så bliver det til klokken 1, hvilket han synes er pinligt, fordi at de andre får lov til at gå hjem, når de har lyst, men så har Lasse, tror jeg det er, sagt til ham, at han skal tage noget ren vodka, og så blande det op med en masse andet. Ikke engang ren vodka, bare en masse andet. Så bare blande en masse lort sammen, og så have lidt smule vand i. Så ligner vand i en colaflaske. Det gør han så, og han må ikke rigtig tage så meget med. Han går bare ud og hælder en masse lort i. Men ja, så tager han så afsted og gemmer lidt den der flaske der for dem. Men vi skal ikke helt om jeg kan sådan relate til det. Men så også delvist, fordi at jeg er sådan set lidt ligeglad med, jeg har fødselsdag eller ej. Det er bare endnu en dag på de lange 365 dage år. Så det er jo ikke fordi, at det er noget stort. Men det er sgu lidt lige meget. Så det er hyggeligt nok, men det gør sgu ikke så meget. Men så angående det der med alkohol, det har jeg sgu ikke prøvet før, men ja, det kan jeg sgu ikke lige relate til. Jeg forstår egentlig ikke, hvorfor han hælder så meget lort i. Det er jo ikke så godt at lave det der hjemmebryg, som de kalder det, men ja, det var så det. Ses blog. Later. Så nu er vi nået til spørgsmål P, hvor vi skal skimte kapitel 10, og så skal vi, hvad var det nu?
Og det handler om kapitlet i Katieland, om besøget der. Om jeg har oplevet samme pinlige episode. Det har jeg sikkert. Jeg kan ikke lige huske noget lige nu. Der har sikkert været et eller andet med H&M og sådan noget, med børnetøj og sådan noget. Og jeg synes, det var lort, og det var grimt, og det var barnligt og sådan noget. Og så ville jeg gerne ind i Jack and Jones. Men jeg kan slet ikke passe tøjet derinde dengang. Så jeg fik nogle alt for store ting. Hvilket var spild af penge, og... Så grimt ud. Ja, det så også fucking grimt ud. Men så var jeg sej, tror jeg. Jeg tror faktisk, det var det for den analysering. Så tak for Morten, han ville være med. Shoutout Morten Antoft. Like hans pb, så bliver han glad. Og jeg følger hans Instagram. Jeg er Morten Antoft. Er det et ord eller to? Bare søg på Morten Antoft. Og så ses vi igen til... Det ved jeg ikke endnu. Ses. I år er alting anderledes. Analyse.q. Der. Jeg synes ikke bagsideteksten sælger bogen. Lav en ny. Okay. Mads, han er udenfor, og han vil gerne være en del af den store drengegruppe af klassen, som hænger ud ved grillen, og han vil gerne være mere populær. Men det hjælper ham ikke lige frem, da han har en lille søster, der hedder Skriveunge, som han synes er virkelig irriterende, og fordi hans forældre kun har opmærksomheden på hende. Og Hey guys, Archer here again. Yeah. Jeg har fået lov til at lave opgave R. Den er der. Opgave R. I det her ark, som vi har fået af Jakob. Og ja. Og det lyder følgende. Lav en titelanalyse, blandt andet med udgangspunkt i side 26 øverst. Og ja. 2 sekunder. Side 26. Sidste forår måtte jeg næsten binde mig til træet, før min far slukkede for kædesaven og mumlede noget om næste år. Men i år er alting anderledes. I år har haven fået lov at passe sig selv hele foråret og sommeren med. Ja. Altså det er vel lidt fordi, at de jo starter i 7. klasse, og ja, de går igennem puberteten, og ja, altså drengene bliver mere modne, og pigerne bliver mere sådan, altså drengene og pigerne begynder sådan at snakke mere sammen, end de gjorde i 6. klasse, hvor det var bare sådan, at drengene og pigerne var splittet fra hinanden. Ja, de holder jo klassefester, og så holder de også en fest hjemme hos Katrine. Ja, altså, de er jo bare i gang med de starter jo bare teenage-livet. Ja, og er unge voksne. Og så bliver det jo videre, og sådan bliver det jo bare ved, når de starter i 8. og ja, der bliver det jo bare mere modne og sådan noget. Noget i den stil. Ja. See you boys and girls. Sker der? Det er så spørgsmål S, og jeg skulle læse 2 sider. Den her tur til Frilandsmuseet.
Og der snakker Dan om, hvordan at det er vigtigt, at de skal til at lære noget i 7. klasse. De skal til at fokusere på deres skolearbejde. Men Lasse, Niller og Kim, tror jeg det er, de bliver ved med at lave sjov med Dan. Og han ignorerer dem egentlig bare. Hvilket man jo godt lidt kan relatere til det virkelige liv, hvor også drenge vi nogle gange er lidt dumme, og de kommer med nogle sjove kommentarer. Så enten ignorerer lærerne os, eller så bliver de sure. Så det er vel lidt den autentiske side af sagen, kan man vel sige. Men ja. Så spørger Katrine vist også, om der er en kiosk på museet, eller i nærheden af museet. Det bliver der heller ikke svaret på. Så det er det der med dumme spørgsmål, det gider I ikke svare på. Men det var det. Vi ses. Jo, alting anderledes. Personkarakteristik af Maiken. Hun er en del af Flinketøserne. Og som rigtig frikvarterende er hun altid inden for at tegne måske på tavlen eller lave lektier. Men mange af drengene i klassen ser hende som den lækre i klassen. Så ja. Ja, så har jeg fået lov til at lave den her fantastiske personkarakteristik af Dorte, som er en af pigerne i klassen. Man hører godt nok ikke så meget om hende, andet end at hun er en af de der Katrines crew girls, og hun gemmer sig lidt bag Katrine-agtig. Nu kan jeg ikke lige huske om, det var hende, som tog til festen. Giv mig lige 2 sekunder. I sofaen himler Dorte med øjnene. Jo, Dorte var vist hende, som også gik fra. Det var hende, der gik... To sekunder. Ja, til sidst i kapitel 20 var det vist, der er den der fest hos Katrine, som Katrine og Line holder, og ja, der var det Dorte og Petrine, de var sådan BFFs-agtige, eller det er de. Og Petrine havde så fået den her halsbetændelse, tror jeg det var, eller influenza, og kunne derfor ikke komme, så i stedet der tog Dorte Anne med, som kom til festen, og der tog festen altså bare en ekstrem drejning, og Dorte konfronterede Katrine og så gik ud af hendes crew, som det nu er. Og Katrine kan sikkert ikke lide Dorte længere. Ja, det er nok det er det man hører om Dorte, vil jeg sige. Ja, ses. Goddag, bloggen. I dag der skal jeg lave personkarakteristik af Trine. Og man får sådan set ikke så meget at vide om Trine. Andet hun lidt bare følger efter Katrine og dem.
Firkus på stranden sammen med, jeg tror det var Britt, hun var sammen med. Ja, hende skal jeg også lave personkarakteristik af. De snakkede med Anne, men så Katrine og den gruppe der, de så at de talte med hende, altså med Anne, og så blev de gale. Eller det gjorde de ikke, men så flyttede de sig. Og de har ikke så meget indhold i deres liv. De kan kun snakke om heste, siger Anne i hvert fald. Og ja, Britt, det er sådan set lidt det samme som Trine. Det skulle ikke en, man får så meget videre. Ja, jeg tror faktisk, det var lidt det om dem. Fordi der skulle ikke så meget at sige om de to personer. Så, siger jeg. Personkarakteristik af Frederikke. Frederikke har altid, eller som regel tit det samme tøj på, som hende Sofie har. Og hun er anderledes, når hun er sammen med Sofie. Så er det sådan lidt fjollet, end når de ikke er sammen. Personkarakteristik af Katrine i dag. Ja, Katrine, hun er jo den, der gerne vil styre alt. Hun har jo sit eget crew med Line og Britt og vist også Dorte i starten. Og ja, så var der, jeg kan ikke helt huske, der mere var. Men ja, og hun er sådan in charge, altså hun styrer dem og bestemmer sådan, hvad de skal og sådan noget. Ja, hvis hun ikke får sin vilje, så flipper hun jo helt ud. Drengene er jo, altså jeg vil sige, de er lidt bange for at sige noget ondt mod hende, fordi at så får de jo bare hate i klassen. Fordi Katrine, man ved aldrig, hvad hun kan gøre. Så til festen hjemme hos hende, der ja, det er et af de tilfælde, hvor hun flippede fuldstændig ud. Hvor i stedet for, at det var Dorte og Petrine, der kom, så fordi at Petrine var syg, så tog Dorte Anne med. Og Anne, hun var ikke blevet inviteret til den der fest hos Katrine. Så ja, så Dorte sagde bare, så Katrine sagde bare, hun er ikke inviteret. Jeg vil ikke have hende hernede, hun kan bare gå. Og sådan noget. Men Anne, hun var stadig. Hun havde ændret sig rigtig meget. Og blev derfor. Ja, Anne, ja. Og så var Katrine jo bare sur resten af den der fest. Og så da de startede den der leg, der var Line og Britt, dem der skulle trække de der sædler op af de der hatte, hvor navnene stod i. Den ene, hvor drengene var i, og den anden, hvor pigerne var i. Og der var det jo så Katrine og Line, der trak de der navn, og nok for at snyde lidt, fordi at Line ville jo gerne ind i skabet med Christoffer. Men der sagde Dorte og Anne, de sagde bare, hvorfor det er jeg, der skal trække, og lad nu også få lov til at trække og sådan noget. Og der sagde Katrine, nej, det er vores leg og sådan noget. Men de fik så taget hatten fra dem og trak, og ja, Line begyndte at græde og sådan noget. Men det var det, jeg havde om Katrine. Ses. Skal der drenge og piger? Jamen jeg skal lave skulle lige personkarakteristik af Line. Hun virker som Katrines hove. Sådan rigtig, går efter hende hele tiden, og sådan en rigtig Nora-type, kan man vel sige. Så jeg synes, kan ikke rigtig huske andet om hende. Man får ikke rigtig så meget andet at vide. Jeg mener også, hun bliver Annes ven til sidst i bogen. Der begynder de vist at hænge ud sammen. Men det var det.
Sidste blog. Later. Okay, personkarakteristik af Britt. Britt, hun er en af de der piger der i Katrines crew, som jeg kalder det, eller som man kalder det. Hun hjælper Katrine meget med sådan, med at få sådan stor respekt, at alle skal respektere hende. Og at alle skal se op på, eller sådan, se op på hende, altså se op på Katrine. Britt bliver ikke inviteret til Katrines fest. Det var, ja, hvorfor blev hun ikke det? Der var i hvert fald et eller andet. Altså de havde sådan, jeg tror vist at Katrine var blevet sur på Britt over et eller andet. Måske noget med en dreng. Jeg kan ikke helt huske det. Men i hvert fald, hun blev ikke inviteret, og Britt og Katrine, de snakkede ikke sådan sammen mere, og Britt var sådan rød ud af Katrines crew, som man siger. Ja, det var der om Britt. Ja, sagde jeg. Ciao. Personkarakteristik af Rikke. Hun er lidt snobbet. Og hun hjælper Katrine med sådan, at alle skal respektere Katrine. Petrine, hun er også en af pigerne i Katrines crew, som jeg har sagt før. Der er nogen, der har skrevet det. Ja. Man hører ikke så meget om hende. Det var ikke hende. Hun gemmer sig lidt bag Katrine, som Dorte også gjorde. Ja, vent. Det er rigtigt, det jeg siger, tror jeg. Men til sidst, altså der til festen, der kunne hun jo ikke komme, og hun gik glip af en del. Og man hører ikke så meget om hende, synes jeg i hvert fald. Så derfor har jeg heller ikke så meget at sige i den her video. Så ja, det var bare det her. Ja, vi ses. Sker der. Så har jeg sgu fået lov til at lave personkarakteristik af både Sofie og Anja. Så der var jeg sgu heldig. Men lad os starte med Sofie. Hun er en SF, som står for Sofie og Frederikke, tror jeg det er. Og det er sådan nogle typer, som bare sidder og tegner og alt muligt mærkeligt. Så de er sgu lidt anderledes, må man sige. Men Anja, hun er også en Katrine H. Så hun er en rigtig H, men hende får vi sgu ikke så meget at vide om. Så bam, later. God dag, så er jeg tilbage. Nu skal jeg lave personkarakteristik af Anne, som faktisk er en af hovedpersonerne. Anne er en meget sådan indlukket pige, hvis man kan sige det sådan. Hun går ikke rigtig over og snakke med folk. Men så når de endelig er i gang med at snakke, så kan hun godt snakke løs. Virker lidt som om.
Og hun sidder over i klassen ligesom Oliver, og der er ikke rigtig nogen, der lægger mærke til hende. Andet end Mads selvfølgelig, men han vil ikke se sammen med hende, fordi at hun er jo hun er jo en pige, ikke? Og det bliver Anne jo selvfølgelig ked af. Så hun er også lidt en følsom pige, og hun savner de gamle dage, da hun var ude i skoven. Så ja. Men der er så en del udvikling i bogen, så til sidst så ender hun med at jeg har lige fået en dyb følger. Så ender de med at få en så ender med at blive venner med alle de andre, og hun kan stå på egne ben, og der er også på et tidspunkt, hvor hun diskuterede med Katrine, hvor hun faktisk vandt. Og det er jo helt utroligt, ikke? Fordi Katrine er jo the woman in the class. Jeg tror faktisk det var det der var at sige om Anne. Hun er hovedpersonen, men hun er sådan lidt indlukket. Så der er ikke sådan så meget at sige om hende, lige hvad jeg kan tænke på. Hun er i hvert fald eventyrlystig, kan man vist godt sige. Ja, jeg tror det var det for denne gang. Vi ses igen. Personkarakteristik af Niller. Han er sådan en rigtig fodbolddreng. Han er målmand og spiller på det bedste fodboldhold. Spiller fodbold i frikvartererne. Og han er også meget sammen med alle de andre drenge fra klassen. Og han er sådan så jeg er det sådan lidt populær dreng. Lasse. Personkarakteristik af Lasse. Han er jo en af de her drenge i klassen, ligesom alle de andre, der spiller fodbold og er vildt gode til det og spiller det i hver frikvarter. Han og de andre drenge, alle undtagen Mads og Oliver, de mødes altid, eller de mødes tit ved grillen om aftenen. Og Mads bliver aldrig inviteret, men nu er det ikke Mads, jeg skal snakke om. Fuck, skriver Kasper. Det er ikke til i morgen. Vi får bare ikke mere tid i morgen. Lasse, han er jo god til fodbold, og jeg er rimelig sikker på, at det er ham, der bliver taklet af Mads. Der i 3. kapitel, hvor at Mads tænker tilbage på, hvor de spillede fodbold. Men man hører ikke så meget om Lasse, andet end de snakker lidt sådan. Altså det er ham, der spørger ham, om han vil med hjem til Daniel, og jeg er rimelig sikker på, at han også møder ham ved Brugsen. Altså Lasse møder Mads ved Brugsen, der hvor de snakker. Og så er Lasse også en af dem, der tog på torvet og drak sig fulde. Man hører vist ikke så meget mere om ham, så ja, det var det, jeg havde at sige. See you, boys and girls. Jamen, Oliver, han er sgu en stille type. Siger ikke rigtig så meget. Virker ikke, som om han rigtig gider. Vil bare gerne fokusere på skolen. Men ja, han er en stille og rolig type. Gider egentlig ikke rigtig hænge ud sammen med de andre. Så der er sgu ikke så meget at sige om ham. Vi får ikke rigtig så meget at vide. Men det var det. Vi ses bloggen. Hej. Så er jeg tilbage once a motherfucking again. I dag der skal jeg simpelthen lave personkarakteristik af Daniel. Daniel får vi egentlig ikke så meget at vide om i bogen, andet end han spiller fodbold sammen med de andre drenge. Og det er ham, de er hjemme hos og se porno, alle drengene.
Men altså, han er jo en del af drengene, som Mads gerne også vil. Det bliver han så også lidt til sidst. Men ja, jeg kan sgu ikke lige... Man får sgu ikke så meget at vide om ham. Andet end han spiller fodbold. Ja, det var så en meget hurtig en. Så ses vi. Personkarakteristik. Kim er den, der sådan, har lidt styr på klassen. Og han spiller også meget fodbold og spiller på det bedste hold. Og han er også sådan populær i klassen. Han er også ret populær i klassen. Personkarakteristik af Christoffer. Christoffer, han er den der, han er også en af drengene, der spiller fodbold, men han er nok også den mest selvsikre dreng. Han kan sikkert godt lide sit udseende og sådan noget, og han siger aldrig noget dumt. Han er sådan den seje i klassen, seje af drengene. Lækkert hår, sikkert sådan noget tan og noget i den stil. Og alle pigerne kan jo godt lide ham, fordi at han er jo bare sig selv, altså. Han er ikke sådan bange for at vise, hvem han er, og noget i den stil. Også der, da Anne skal i skabet med ham, der tager han det helt stille og roligt og smiler til Anne, og tager hende i hånden, og så går de bare derind. Der går rygter om, at han har været sammen med en pige fra en af de ældre klasser. Og han, han er bare meget selvsikker, og synes ikke, der er sådan noget, der er særligt klamt og sådan noget. Ligesom der, når de er hjemme hos Daniel og sådan noget. Han sagde bare, at det var normalt. Altså. Og det er den stil. Det var vist det, jeg havde om Christoffer fra klassen. Ses. Så kommer Mads. Og Mads, han er sgu en mærkelig en. Men Mads, han har en lille søster. Han havde hende utrolig meget. Historien starter i 6. klasse, slutter i 8. klasse. Gennemgår en stor udvikling igennem hele bogen. For eksempel så drikker han sig fuld for første gang. Han har den her episode med Maiken, hvor han begynder at kunne lide piger. Og til sidst så kan han sgu egentlig godt lide Skrivung eller Julie eller hans lille søster. Han bliver også teenager i bogen. Det hører vi også om. Så... Men Mads, han virker sgu som en flink fyr. Han er den eneste, der gider at snakke med Anne. Og han sidder nede ved bækken sammen med hende. Ofte. Men jeg tror sgu, de hygger sig. Jeg tror godt, han kan lide hende lidt. Fordi han fortæller ofte om, at hun gør nogle ting, som gør ham mundlam. Det var Oliver og Mads. Super. Vi ses, bloggen.